Egentlig så er jeg jo sådan en, der bedst kan lide at strikke vanilla socks. Den der opskrift, jeg kender, som jeg ved virker på de pinde, jeg kender og den størrelse, jeg kender. Brainless knitting, der bare virker. Så hvad sker der, når man giver mig en opskrift? Det er det, vi skal se på i aften. Velkommen til Knitathon her hos mig, Strik og Romantik. Jeg hedder Karin, og det jeg vil tale lidt om her det næste stykke tid, det er, hvad sker der, når jeg forsøger at strikke en strømpe efter opskrift? I det her tilfælde, Curio Sock af Andrea Mori. Det er jo oktober, og hvis man strikker strømper, så vil man også vide, at det hedder Socktober. Det er den helt store strømpestrikke måned. Og for mig er det helt naturligt at dedikere mit strikketøj i oktober måned til strømpestrik. Og også dedikere mit engagement på de sociale medier og mit engagement i strikkefællesskabet til at strikke strømper. Så det har jeg gjort. Jeg har lagt en plan om, hvad jeg skulle, og jeg har haft en masse forskellige strømper, som jeg tænkte, det må jeg lige se, om jeg når dem. Og hvis du har set mit sidste afsnit på podcasten, så ved du, at jeg har haft rigtig mange forskellige mønstre i tankerne til i dag. Men jeg er altså endt på Curio af Andrea Mori. Curio er et vævestriksmønster i to farver. Og det er noget, der passer mig godt. Jeg synes, det er dejligt at strikke vævestrik. Så man får et lidt skægt, anderledes resultat på en god måde. På med nogle sjove teknikker. Det kan jeg godt lide. Så det tiltalte mig helt sikkert. Andrea Mori tiltaler mig også. Hun er en designer, jeg synes virkelig godt om. Jeg kan godt lide hendes æstetik, men jeg kan også godt lide den måde, hun skriver opskrifter på. Og jeg synes bare, hun kan nogle ting, som der passer godt til mig. Så da jeg så hun den her strømpe, da jeg researchede, det vil sige, jeg kiggede på Ravelry primært, så faldt jeg over dem her. Jeg synes, de var rigtig fine. Så det gav god mening. Så dem har jeg købt, og så tog jeg dem frem og skulle læse den her opskrift, som man jo skal, når man lige skal vide, hvad for en pind skal man bruge. Er der noget, jeg ikke lige ved, hvordan man gør i forvejen? Hvad for noget garn skal jeg bruge? Der er mange ting, man lige kan slå op her. Så jeg gik i gang. Andrea Mori er amerikaner. Så den er på engelsk, men det er ikke noget, jeg anser for værende et problem. Jeg har det fint med amerikanske og engelske opskrifter. Men jeg læser mig frem til, at jeg skal bruge en pind 2,5. Jeg skal bruge 60 masker. Det er perfekt. Jeg strikker gerne strømper på Magic Loop pind 2,5 med 60 masker. Det passer perfekt til min størrelse 39 fod. Så so long, so good. Så kan man jo læse en masse ting. Amerikanere har det jo altså med at skrive mange ord. Der er også meget hjælp at hente, hvis der er noget, man ikke lige ved. Men jeg går i gang her på side 5, før at der kommer en opskrift. Der kan jeg jo så læse, at den starter med toe up. Og det var så første problem, fordi at, altså, jeg kan godt strikke strømper to op, men jeg gider ikke. Det er virkelig ikke min kop te, det der med at slå op til to. Jeg synes, det er noget fnid. Jeg synes aldrig, det bliver ordentligt pænt. Hvilket det måske ville blive, hvis jeg gjorde det oftere og derfor øvede mig. Fred være med det. Jeg er ikke glad for at slå op i to. Jeg synes, det er noget fnider. Jeg synes, det er bøvlet at have med at gøre. Og
Jeg synes, jeg har rigtig svært ved at få det pænt. Men det siger hun jo, man skal. Så jeg tænkte, nu skal det her jo være en podcast. Nu må du lige tage dig sammen, Karin. Slå op i tå. Okay. Det skal man så gøre med en metode, der hedder tyrkisk opslag. Den kendte jeg ikke. Jeg kendte 8-talsopslag, og jeg kendte den, der hedder den Judys magiske opslag. Judys magiske opslag, måske. Men tyrkisk opslag, det var nyt for mig. Så den parkerede jeg lige som sådan en husk lige at tjekke, hvad det er for noget. Så starter den der, og så skal man strikke noget mønster, der står beskrevet, hvordan man gør. Og så skal man strikke en afterthought heel. Og en afterthought heel, det er jo det her, der også hedder en bundehæl, som er der, hvor man ligesom eftermonterer hælen. Man kan enten bare strikke strømpen uden hæl, og så klippe ind og placere en hæl til sidst, eller man kan sætte en hjælpesnor i, der hvor man vil have hælen, og så placere hælen der bagefter. Og det er ikke sådan min favorithæl. Det er egentlig ikke sådan, fordi jeg ikke kan bruge den. Jeg har bare ikke, jeg synes bare ikke, det er den nemmeste måde at lave en god hæl på, der bliver pæn og rar. Så det overvejede jeg jo også lige sådan, skal jeg gøre, som damen siger? Skal jeg gøre sådan, som jeg plejer? Nu var det jo ikke meningen, jeg skulle gøre sådan, som det plejede. Det var meningen, jeg skulle tage den her opskrift og arbejde med den. Så indtil videre, så placerer vi den lige der. Og så skal man strikke en rib og lukke af med Jenny's Surprisingly Stretchy Bind-Off. Det har jeg prøvet før. Det er okay. Det kan godt gå. Det er den bedste mulighed til at lukke af i rib, som jeg kender. Men jeg er ikke, altså jeg synes ikke, det bliver nær så pænt, som når jeg slår op i rib. Så ja, jeg sad lidt med nogle sådan forbehold, og lad os bare sige, at jeg er nok ikke jordens mest fleksible menneske. Det er ikke sådan, jeg tænker, nej, det er spændende. Vi skal prøve noget nyt. Det bliver godt. Ej, sådan er jeg måske ikke lige sådan helt af natur. Jeg skal nok lige tage mig lidt sammen, hvis jeg skal tænke det. Men jeg tog pindene frem, og jeg tænkte, nu går du ind og finder ud af, hvordan er det nu med de her ting, du ikke kan, og hvad kan vi få ud af det? Og når jeg skal søge viden omkring strikketeknikker, som jeg enten ikke kender eller ikke lige kan huske, fordi det sker også, at der er noget, jeg har prøvet før, men jeg kan altså ikke lige huske, hvordan det var, man gjorde, så er min go-to Kimi Munkholm. Det er det jo nok for rigtig mange af os. Så det tænker jeg ikke er sådan en, wow, hvem er hun? Det tænker mange af jer, jeg kender Kimi. Hun er lidt svær at komme udenom på YouTube. Og det skal man heller ikke, fordi det er super gode hendes videoer. Jeg har hendes app på min telefon, og den er jeg rigtig glad for. Det er en app, hvor alle videoerne ligger i, men der er også en masse andre ting i den her app. Så det er sådan min strikke-app. Det er Kimi Munkholms strikkejournal. Og den gik jeg så ind og kiggede i og konstaterede, at hun havde, når jeg søgte på tyrkisk opslag, så var det den, der hedder Jodis. Hvad hedder den nu? Det var et andet opslag, der kom op, som kan det samme, men ikke er det samme. Det er en anden metode, men det giver et resultat, der minder. Jeg tænker, man skal være connoisseur for at kunne se forskellen, når den strikkede strømpe ligesom er der. Men tyrkisk opslag, det er noget med at vikle om to pinde. Altså du tager din magic loop pinde, vikler rundt om, og så begynder du så at strikke. Det vil sige, det er noget fnider det der med at holde, fordi du har ikke masker til at starte med. Så du skal sidde og strikke i noget, der bare er viklinger. Og
jeg ved sgu ikke lige helt, hvad jeg skal sige om det. Da jeg havde prøvet et par gange, og det blev noget værre og fnider, og jeg så noget video, og jeg fandt en video med det, som var, det var Jytte Pallisgaard, der havde lavet en video. Og der var ikke noget galt med videoen, den var fin. Den var to the point, og fint filmet, og et godt tempo, og alt muligt. Fin video, kan fint anbefales. Men det der med at rent faktisk at få det gjort. Ja, som sagt, så var jeg jo også, altså jeg har ligget med halsbetændelse den sidste uges tid, og min datter var også hjemme, og hun er 2. Ja, så der var bare måske ikke så meget tålmodighed og lidt for meget distraktion og en lille pige, der gerne ville hjælpe til at det der tyrkiske opslag, det lige lykkedes for mig. Så projektet strandede lidt der. Og så besluttede jeg mig for, at nu blev den her video i stedet for en demonstration af, hvordan jeg gør, når det, der står i opskriften, ikke passer mig. Ja, altså man skal jo være ærlig om, hvem man er. Så jeg er sådan en, der synes, jeg ved det bedst. Åbenbart. Det er ret flot, ikke? Andrea Mori, hun er en mega dygtig designer, og jeg synes bare, jeg ved bedst. I hvert fald, så har jeg slået op i RIP, og det vil jeg fortælle lidt mere om. Ja, altså jeg kan jo lige sige, at når jeg strikker strømper normalt, så vil jeg gøre det sådan, at jeg slår op i RIP. Jeg slår 60 masker op på Magic Loop pin 2,5. Så strikker jeg en rib, så strikker jeg et stykke på ben. Så strikker jeg en shadow wrap heel, som er en vendepindehæl med nogle bestemte type vendemasker. Og så strikker jeg foden i den længde, den skal være, og en stjernetå. Det gør jeg typisk i glat strik i et eller andet pænt garn. Jeg er jo ligesom så mange andre typen, der falder for selvstribende garn og håndfarvet garn og alt muligt pænt garn, der findes derude. Så jeg synes sjældent, at det sådan er virkelig nødvendigt at lave alle mulige vilde ting på strømper for at få noget, der er fedt. Så det er sådan det, jeg gør. Så når nu, at Andrea Mori, hun forsøgte at bede mig om at slå op i tå, så var det jo, at det gik lidt galt for hende. Så det her, det var det, jeg lige nåede i går aftes, da min datter, hun var faldet i søvn, og jeg satte mig og skulle se Vild med Dans, og også lidt senere end det. Så så var det her lige det, jeg fik lavet. Så den er altså ikke færdig, men jeg tænker, vi har nok her til, at det giver mening at snakke om. Jeg slår op her i RIP. Jeg bruger det, der hedder gammel norsk opslag. Så strikker jeg en enkelt gang frem og tilbage, hvilket giver mig det her hak. Det syr jeg, når jeg syr den her snor til i den første maske her, så bliver det pænt, så der ikke er nogen. Hvis du kan se det, så er du for tæt på. Det er sådan, jeg altid gør. Så er det jo, at man laver det her mønster, som er et ret enkelt mønster. Det er et vævestriksmønster. Vævestrik er jo kendetegnet ved, at man strikker med én farve ad gangen, og så laver man de her slip stitches, altså hvor man tager masker løs af med garnet holdt enten foran eller bagved, afhængig af, hvad man laver. Det er simpelthen det, man gør her. Jeg har et nøgle her af Lones selvstribende, af Lonely Sock Lady, selvstribende garn, Halloween fra i år, 2022. Det var, jeg lige skal sige noget omkring garnvalget. Ja, jeg afbryder lige mig selv og siger noget om garnvalget. Jeg bad jo om at hjælpe mig med at tage på Instagram, bad jeg i går om at hjælpe mig med at beslutte, skulle det være det her,
eller skulle det være den her og en solid orange? Og der var 60-70%, der mente, at det skulle være den sorte med, tweed her. Det er Schöppel Admiral tweed, og den har jeg købt i Nyborg i Fynsk Fiberflid. Koster 80 kroner for 100 gram. Og så det er sådan en, det er sådan en god basis strømpegarn. Sådan lidt kraftigere og lidt mere sådan solid end for eksempel Aveta. Men virkelig lækkert strømpegarn. Og så A Lonely Sock Lady, hendes Halloween 2022. Altså den hun lige har lavet, der lige er kommet her til den her Socktober. Det og det var helt klart det her, I valgte. Der var også nogen, der var så søde, at I skrev en personlig besked til mig, at I synes, jeg skulle vælge den orange, fordi det her, det ville ikke komme til sin ret i den her strømpe, i det her mønster. Og det synes jeg var, altså, hvor er I søde, altså. Jeg synes, det er en virkelig god pointe. Det, der er ved det, det er, for det første, så synes jeg, at når jeg spørger jer, så skal jeg også i et eller andet omfang høre, så hvad I siger, fordi ellers så giver det ikke mening at spørge. Men selvfølgelig kunne jeg godt have taget den pointe til mig alligevel. Men jeg er bare ikke typen, der er så bange for at lave fejl og pille op. Så jeg tænkte, hvis nu de har ret, så er det det, vi taler om. Så taler vi om, hvorfor at det var forkert. Og nu kan vi jo så tale om vi synes, at det var rigtigt eller forkert. Men det var i hvert fald det her valg, jeg gik med. Nå, tilbage til, hvad det var, jeg... Ja, det der med at afbryde sig selv, det kan jeg godt sådan lidt være lidt slem til. Men jeg strikkede så det her mønster, som er fuldstændig beskrevet i opskriften. Det der er ved det, når man vender en opskrift, som jo er det, jeg har gjort. Altså, den er skrevet til tå op, tå til rib, og nu strikker jeg den rib til tå. Så det jeg gør, det er, at jeg vender opskriften. Jeg læser den bagfra. Så når man vender den her opskrift om og strikker, så skal jeg jo vide, hvor mange masker skal jeg slå op. Men det står der. Andrea Murray har fortalt mig, hvor mange jeg skal slå op. Så skal jeg lige tjekke i teksten, hvad har hun gjort, hvad for en pind har hun strikket rib på, har hun taget noget ud og ind, da ribben var lavet. Så det tjekker jeg, finder ud af, okay, nu har jeg det antal masker, som der ligesom skal være i mønstret. Så går jeg ned og finder mønstret, og så skal jeg huske at vende det om. Jeg skal huske at strikke pind. Det her mønster, det tør jeg godt afsløre, det går over to pinde. Det er nok ikke at give for meget væk. Så jeg starter modsat med pind 2, og så strikker jeg pind 1. Og ellers, altså det her mønster, det er ikke, det kan man sagtens vinde. Der er altså no problem there overhovedet. Det er super nemt. Der kunne sagtens være alle mulige andre mønstre, typisk hulmønstre, eller også nogle strukturmønstre, hvor at når man strikker fra den anden retning, så vender maskerne modsat, og derfor så vil det give et andet look, og noget vil komme til at se helt forkert ud. Det er specielt hulmønstre, jeg har erfaring med, der kan komme til at se helt forkert ud, hvis man vender dem om. Men det her, det kan du sagtens vinde. Altså, det skal nok være den første sok, du strikker, hvis du skal begynde at vende den om, men hvis du bare er nogenlunde bekendt med, hvordan man strikker strømper, så kan du sagtens vende det her mønster. Så kom jeg ned til, det jeg gjorde, det var, at jeg strikkede ind. Der er 5 farver i det her selvstrikkende garn, og det strikkede jeg så orange, gul, blå, grøn og, hvad skal vi kalde den, lilla. Og så tænkte jeg, det passer meget godt. Jeg sætter en hæl ind her. Og der var det jo den her berømte afterthought hæl, som hun synes vi skulle lave. Og det tænkte jeg på, og så tænkte jeg, nej, jeg ved bedre. Gak, gak. Jeg tror ikke, det
det store problem. Det jeg har gjort her, det er, at jeg har sat en shadow wrap heel ind, som jeg bare strikker med det samme, i stedet for at sætte en stykke restegarn ind og strikke det senere. Der er ikke mega stor forskel på hvordan pasformen er i en shadow wrap heel, og det du kan lave som en afterthought heel. Det der er ved afterthought heel, det er jo virkelig bare ligesom en tå, du strikker. Så det er noget, der er ens. Og så kan du forme det, som du vil. Så du kan sagtens lave det her som afterthought heel. Men jeg siger, at strikket en shadow wrap heel, det er det, jeg synes er nemmest. Og bliver bedst og pænest. Så har jeg så lige åbenbart tabt en maske her. Der er i hvert fald lige et eller andet, jeg skal have kigget på. Så den har jeg lige markeret, så den ikke løber nogen steder. Og så strikker jeg videre i det her mønster. Og det har jeg valgt at strikke både for oven og for neden. Og det tror jeg altså også nok, hun gør. Det tror jeg altså nok, hun også gør i sine strikker mønster. Både for oven og for neden. Fordi man kan jo sagtens vælge at lave glat strik. Det der er ved det, og det kan jeg ikke lige lure, om det vil give problemer i det her mønster, men vævestrik og glatstrik har jo to væsentligt forskellige højder på masken. Altså bredden, som er det, vi normalt sådan går mest op i med strikkefasthed, den er fuldstændig den samme, men højden på masken i vævestrik og i glatstrik er væsentligt forskellig. Så der er ikke dobbelt så mange masker i højden i vævestrik, som der er i glatstrik, men altså det er måske, altså det er der opad. Det er mere end 30% i hvert fald. Så derfor så kan jeg bedst lide, når jeg strikker vævestrik, at det er det, jeg strikker hele vejen rundt, og jeg ikke kombinerer det med glatstrik. Så selvom det sagtens kan lade sig gøre kombineret med glatstrik, så synes jeg bare, det giver nogle udfordringer, som jeg ikke helt har været i stand til at løse indtil nu i hvert fald. Så, og så skal jeg så strikke indtil den er lang nok, og så laver jeg en ensfarvet, ligesom den er ensfarvet her, i cuff og heel, altså rib og hæl, så laver jeg også en enfarvet tå. Det er en tå, der sådan er flad ude på tæerne, at der er lavet i opskriften. Jeg tænker, jeg bare laver en stjernetå, sådan som jeg plejer. Det har en fin elasticitet. Altså umiddelbart, så tænker jeg, at det her det bliver en rigtig fin strømpe. Jeg har ikke umiddelbart noget at udsætte på den. Jeg synes, det er sjovt at strikke. Jeg synes, det er elastisk og pænt. Så kan man jo have en holdning til, om det var det rigtige valg med selvstribende garn. Altså, jeg synes, det tager sig godt ud. Grå og sort vil jo altid dæmpe farveforløbet. Men det her, det er jo altså et garn, der larmer rigtig meget. Det er fedt. Altså, jeg kan godt lide garn, der larmer. Men det kan jo godt bære at blive dæmpet lidt af den sorte. Det synes jeg i hvert fald sagtens, det kan. Så jeg synes i det her garn, der synes jeg ikke, at det sorte, den sorte eller mønstret stjæler opmærksomheden. Jeg synes faktisk, det bliver rigtig sjovt og pænt. Og jeg kan godt lide det. Jeg synes stadigvæk, at det er nogle strømper, der skægge. Og jeg synes faktisk, at garnet får lov til at shine på en anden måde på den her. Man kan selvfølgelig også sagtens lave det her bare med striber med forskellige, altså hvis du har fem forskellige slags. Undskyld mig. Hvis du har fem nøgler strømpegarn i forskellige farver, der passer sammen, så kan du sagtens lave det på den måde. Ingen problemer der. Den her opskrift kan sagtens strikkes på alle mulige andre måder end Magic Loop. Det ville ikke være noget problem overhovedet. Om du vil, klassiske fem strømpepinde, om du vil strikke det på de her 9-inch circulars, de der små rundpinde. Dem har jeg ikke lige helt lært endnu, men det kunne de sagtens. Og også de her Addy Crazy Trio, som jo også nogle tre med sådan en bøjelig ting i midten. Det kunne, altså, ingen problemer.
Du kan strikke det præcist på den metode, du kan lide. Der er ikke nogen problemer i forhold til det. Jeg har lige sat den på en sokkeblokker, så I kan se her, altså den passer super fint til min fod. Det her er en sokkeblokker, der er lavet til min fod. Og den har jo selvfølgelig ikke været vasket, men stadigvæk. Der kan man også se, at en shadow wrap heel er en forholdsvis lille hæl, der giver et forholdsvis lidt stof henover her. Og det er fordi, at jeg har en meget høj svang, så derfor så har jeg ikke brug for så meget stof henover det stykke her. Hvis jeg får for meget stof, så kommer de bare til at rutsche rundt om min fod, og så sidder hælen ikke, hvor den skal. Men ja, jeg tænker faktisk, at det her det bliver super fint. Så selvom jeg ikke gør, som Andrea Mori gør og foreslår i sin opskrift, så tænker jeg alligevel, at hendes opskrift har hjulpet mig med at få det resultat, som hun får. Men vi gør noget lidt andet. Og det synes jeg jo, at man skal. Opskrifter er vejledende. Det er en måde at købe hjælp til det resultat, som jeg har her. Det kan du lave på den her måde, og så får du det. Og det synes jeg sådan set bare, man skal gøre. Hvis man så ikke får det ønskede resultat med de ændringer, man har lavet, så må man jo gå tilbage og se, hvad var det, hun gjorde, som jeg gjorde anderledes, og hvad var problemet der. Men lige præcis den her, tænker jeg, den kan sagtens tåle at blive vendt om, få slået op i ribben, lave mønstret modsat en anden hæl. Du kan også sagtens lave en kilehæl, eller en sweet tomato hæl, eller altså, der er ikke nogen ting i det mønster her, der gør, at du ikke kan lave en hvilken som helst hæl, som du foretrækker. I hvert fald ikke, hvad jeg kan se. Jeg har jo ikke prøvet alle hæle, så det er måske lige flot nok at sige. Men de hæle, som jeg kender, er det i hvert fald ingen problemer i at lave på den måde her. Så ja, jeg synes da bare, man skal lave nogle tilpasninger. Altså, der kan være forskellige grunde til, at man ikke vil gøre det sådan, som forfatteren har foreslået. Det kan jo være, at man simpelthen ikke synes, at den her type hæl, den passer en. Så kan man lave den hæl, man synes. Det kan være, at man ligesom mig bare ikke har tålmodighed til det der med at slå op i tåen. At det simpelthen, ja, at det bare er træls. Så slå op i ribben. Det vigtige er vel sådan set, at vi hygger os med at strikke, og at vi får det ud af det, som vi ønsker os, og ikke det, som designeren ønsker sig for os. Men altså designeren Andrea Mori, hun er amerikaner. Hun er fra Maine, som er en af de her små stater i New England, der ligger oppe i det nordøstlige hjørne. Det hun laver, det er hendes fuldtidsjob at være strikkedesigner. Hendes mand er en vanvittig dygtig fotograf og hjælper hende med den del af forretningen. Hun har en podcast, der udkommer en gang om ugen, der hedder I'll Knit If I Want To. Hun er også begyndt at spinne, så det taler hun også en del om på den her podcast. Hun har lavet, det er også hende, der har lavet den her trøje, Shifty, som jeg har strikket her i sommer, som er lavet i Crazy Sauberbarl fra Shoppelvolle og lammeulden Saga fra Filgolana. Det er Crazy Sauberbarl, der er bundfarven, og så er de her grønne blips. Det er sådan en salvie-farve fra Isaga fra Filgolana, som er en newzealandsk lammeuld. Det er også hende, der har lavet den. Hun har også lavet hun har lavet masser af ting. Altså,
Hun er en vældig produktiv designer. Måske kender du det sjal, der hedder Birds of a Feather. Det er også hende, der har lavet det. Så hun laver forskellige ting. Huer, strømper, bluser, sjaler. Og ja, jeg synes, hun er dygtig. Jeg synes, det er pænt, det hun laver. Jeg kan godt lide hendes æstetik. Jeg synes, hendes opskrift, altså hun har en måde at bygge sine opskrifter op på, både rent pædagogisk og rent æstetisk. Så jeg kender den måde, hun skriver på, når jeg bare har læst en opskrift en gang før. Jeg ved, hvor jeg skal lede efter informationerne. Og hun er ikke sådan den der, der skriver 24 sider om en sok. Altså hun skriver mere, end de fleste europæiske strikdesigner vil gøre. Men jeg synes faktisk, hun formår at få det lavet på en pædagogisk måde, så det er nemt at afkode, hvordan finder jeg den information, jeg søger, og hvordan får jeg skåret ind til benet i forhold til, hvad det rent faktisk skal gøre. Så jeg ikke skal læse 24 sider for at strikke en strømpe. Og det synes jeg, hun gør rigtig godt. Så jeg synes, at hvis man har lyst til at strikke på engelsk, strikke opskrifter, der er skrevet på engelsk, så synes jeg, at Andrea Mori er et bud på, hvordan man kan komme i gang. I hvert fald med nogle af hendes ting. Der er selvfølgelig også nogle ting, der er super svære. Men den her er for eksempel overhovedet ikke svær. Altså, det er en vævestrikstrøje, men det er mega simpelt. Så hvis man bare gør, hvad der bliver sagt. Hvis man altså, er i stand til at læse og følge en opskrift. Så er det eneste, der sådan er svært, det er, at man har en lille smule her i min nakke, har man en lille smule, som er lavet med flerfarvet jacquardstrik, færhalstrik, hvor der er strikket, der er nogle ganske få pinde, hvor der er mønster på vrangsiden. Det vil nogen måske synes er svært. Det kan man, det vil jeg ikke sige noget om, hvad man kan gøre ved, fordi det er jeg bestemt ikke ekspert i. Men det er meget, meget få pinde. Men ellers, så få hjælp til lige at få den startet op, og så lige så snart man har lavet det der lille vendestykke i nakken, så er det super simpelt. Rundt bærestykke og det her mega simple mønster, det kan du sagtens. Det er mega fint. Det der Birds of a Feather sjal, det har jeg også liggende derhjemme. Det går det ikke så godt med. Der er ikke noget galt med det sjal. Det er et mega fint sjal. Og jeg vil faktisk også gerne have det færdige produkt, men jeg har det bare med altid at komme bag køen, når at jeg skal vælge, hvad jeg skal strikke på. Det er nok bare lidt et stort projekt. Og nogle gange så skal man strikke i én tråd mohair. Og det synes jeg er lidt en træls ting. Men ja, kig endelig på hende. Super fint og godt og gennemarbejdet. Altså jeg vil ikke sige, at Andrea Mori er min go-to designer. For sådan en tror jeg ikke, jeg har. Og hvis jeg har en, så er det nok Petit Knit. Fordi det er så nemt at finde basisopskrifter på alt muligt, og så lige ændre det lidt i forhold til det, hun laver. Men Andrea Mori er i hvert fald en designer, der laver nogle gode opskrifter, som jeg er tryg ved at gå i gang med. Men jeg tænkte, har du en go-to designer? Har du en designer, som du synes, hende kan jeg altid trygt, eller ham kan jeg altid trygt gå til og følge vedkørendes opskrifter og få det, jeg ønsker mig? Så kunne jeg rigtig godt tænke mig, hvis at du vil skrive hernede i kommentarboksen, hvem den designer er, hvem synes du gør det rigtig godt. Og hvis vedkommende er på YouTube, så kunne du jo lige lave et snabel af foran deres navn, og så lige tagge dem, så de ser, at du synes, de er fede. Fordi den anerkendelse vil vi jo alle sammen rigtig gerne have. Så det er bare sådan lige et tip. Ikke på nogen måde et krav. Men du gerne vil fortælle en eller anden, at de gør det godt. Og også fortælle mig det, og alle de andre, der læser med her. Så skriv lige det i kommentaren hernede. Det kunne være mega fedt. Men det var det for det sådan strikkerelaterede. Det var det, jeg havde at sige om den her proces med Curio Sock. Den er jo som sagt ikke helt færdig,
Men jeg glæder mig til at få den færdig og få den prøvet på og få set, hvordan de her strømper de er i brug. For jeg synes i hvert fald, at de tiltaler mig sådan på et æstetisk plan. Og de er sjove at strikke. Helt sikkert sjove at strikke. Jeg vil lige kort fortælle om, at jeg har gang i en knit-along, en samstrik, der kører over på Instagram, som du kan være med i. Den kører her i hele oktober, og den har jeg sammen med Malene, som på Instagram hedder Malenes Kreaverden, og på YouTube har en podcast, der hedder Strik og Musik.